Vi er inne i den andre dagen med eskalerende konflikter mellom Gaza og Israel. I løpet av dagen i dag har dødstallene steget, og kampene mellom israelske styrker og Hamas fortsetter for fullt. Med oss i studio i kveld har vi med oss landdirektør i Kirkens Nødhjelp, Mats Frilander. Kan du gi oss en liten oppdatering om den humanitære situasjonen på Gazastripen i lys av den pågående konflikten? Som jeg forstår det, så befinner du deg på Gaza eller har jobbet på Gaza i den siste tiden? Jeg befinder mig selv i Jerusalem, hvor jeg har base, men vi arbejder også i Gaza, hvor at jeg tager til ved jævne mellemrum og arbejder sammen med vores lokale kollegaer i Gaza. Situationen er jo den, at som svar på det angreb, som Hamas indledte på Israel i går morges, er Israels militær gået i gang med et meget heftigt bombardement af mange områder i Gaza. Det betyder stor, hvad kan man sige, ødelæggelse af mange både militære og også civile mål, og det har betydet at mange har mistet deres hjem, mange søger at flygte fra deres hjem. Problemet er, at Gaza er meget småt, det er meget svært at flygte nogle steder hen, og Gaza er lukket inde, så at sige, så man kan ikke komme ud af Gaza. Så det er virkelig en stor udfordring, når bombardementerne starter. Det er også begyndt at gå ud over til rådigheden af medicinske varer. Det går ud over vandforsyning, og vi ser frem til nu i en periode, hvor at der mange vil være stærkt påvirket og have meget store humanitære behov. Du prøver å skildre for oss og seerne hva du ser, enten gjennom dine egne opplevelser eller via ting som du har blitt fortalt, hva du ser når du står ute på de rammede områdene i Gaza? Altså, det som der jo sker, det er, at mange bygninger bliver ramt med raketter, og det jo skaber kæmpe store ødelæggelser med masser af murbrokker og så videre på gaderne. Folk er jo naturligvis, mange er naturligvis bange og forsøger at holde sig enten indendør eller flygte. Nu har jeg jo ikke været der her de seneste dage, men jeg har været i Gaza under tidligere eskalationer, og de billeder, vi kan se nu, som kører på skærmen, det er noget, der ligner det, vi har set før. Og det her, det er altså inden for de første par døgn, så vi er meget bekymrede for, at det her det bliver meget, meget slemt i den kommende periode.